Rolltalk Designer indeholder en stor mængde færdige felter. Med færdige felter menes at symboler og kommandoer allerede er tilknyttet feltet. Færdige felter kan være tidsbesparende at benytte. Et eksempel på et færdigt felt kan være et ur, eller justere lydstyrken. Et færdigt felt lægges ind på den aktuelle side ved at åbne siden. Vælg menuen Indsæt og vælg ikonet Felt Bibliotek og naviger til det ønskede felt bibliotek, for eksempel tid. Marker de ønskede felter og vælg Tilføj. Klik på Afslut. Ved at trykke F5 på tastaturet eller klikke på den grønne pil på titellinjen, kører programmet i tastmodus og vises i fuldskærm. Hvis du ønsker yderligere information, kan du kigge på Abilias hjemmesider.